Jamen, jeg har jo sagt, at jeg kan komme hen til dig. Nå, nej. Manden her, du med Joe, passerer ham, men ikke mig. Få ham væk, før jeg tager ham. Nej, ja. Der er nogen tavlig. Nu kom ind, og Søren, han er jo knægt. Kom nu her, sig ja, jeg er jo ikke knægt. Okay, kom bare ind. Velkommen til et magisk sted med inspirerende fortællinger. Far, ved du, hvor min mini-iPad er? Den ligger inde på Anders' værelse. Okay.